Ja, det ser pænt ud end i går. Ja. Hvad er udsagnsledet og grundledet i den første sætning? Maren? Fik er udsagnsledet, og Mathilde er grundledet. Udsagnsledet og grundledet i den første sætning. Maren? Udsagnsledet er fint. Ja. Hey, har det ikke lige ringt? Nej, jeg tror så, at vi har 10 minutter endnu. Okay. Hvor bliver de unger af? Jeg går lige ud og snakke med Alice. Lad videre på jeres opgaver. Okay. Jeg går lige ud og snakke med Alice. Lad videre på jeres opgaver.